Velkommen til denne her lille video, hvor jeg får fortælle lidt om, hvordan du kommer i gang med Python-programmering eller Python-programmering. Det bestemmer I selv. Her har jeg installeret Python 2.7 på min maskine. Jeg tror nok også, den findes i en 3.0, men 2.0'eren er fint. Jeg har et interface her, en brugergrænseflade, som jeg kan bruge til at programmere i Python med. Når jeg trykker på IDLE, så kommer jeg ind og ser det her vindue, som er min kommandolinje. I første omgang skal vi altså bare programmere programmer, der kan køre på kommandolinjen. Det er måske lidt kedeligt, men Python har også nogle grafiske pakker, som man kan bruge, hvis man vil lave lækre programmer med brugergrænseflader og rullegardinmenuer og knapper og billeder og jeg ved ikke hvad. Men i første omgang skal vi altså bare programmere i kommandolinjen for at prøve at se, om vi kan lave nogle af de samme programmer i Python, som vi kan i Scratch. Når jeg så har åbnet det her, så kan jeg gå ind i File og vælge New File, og så åbnes der et vindue her, og kan jeg skrive mit Python-program, og så kan jeg gå op i Options og vælge Run og køre mit Python-program på i kommandolinjen herovre.